Hvor høj den er, August? Den så ikke helt. Jo, nu finder den lige om lidt. Der, se den dufter. Ej, den fandt dem. Hvad kan du give endnu? Ej, se den drikker, den der lille baby, og dens mor, den drikker mælk. Der er en, der vil tage den og tage den. Nå, men det kan jeg ikke. Jeg må ikke gå derind. Hey. Ikke råb. Det her var sådan her, det kan du ikke. Nej, du kender. Ja. Nej, hvis du ikke kan. Hvis du har hjælp, så kan Den er god til det. Bare så klar. stop den der event. Stop in the name of love. Det ved jeg. Så giv den en. Så bare tage den op til den. Ej, Jeg tager den nu. Prøv igen. Jeg prøver. du skal lige have fat i den. Ja, hvor er du god. Den gør ingenting. Må jeg prøve? Ja, du må. Bare giv den den. Den gør ingenting. Hov, igen. Den er da sød. Hov, August, du skal holde lidt bedre fast i den, indtil den lige har fået den ind i munden, ikke? Det gør altså ikke noget, August. Prøv at kigge. Hej. Hvad spiser den? Han spiser den. Prøv at se der, hvad den giver den nu. Skal I bare se, drenge? Den får mad. Hvad er den ved den for? Jeg tror, den fik sådan en bille. Den ligger lige foran. Prøv at kigge. Ej, ja. Kan du se den? Jeg ser den. Der. Nu skal edderkoppen bare lige se den. Zebramus.